Og så går han et par trin op ad trappen og vender sig om og sparker mig. Lige bum. Jeg er taget her til Vapnagaard i Helsingør for at tale med det pensionerede ægtepar, Erik og Esther. Erik og Esther, de oplever chikane og vold fra deres udenlandske overbo. De har været så modige at stå frem, og nu skal jeg op og høre deres historie. Alting startede i, jeg tror det var den 14. december 17. Der blev der spyttet på vores dør første gang. Og så bad vi boliggården om at komme og gøre rent. Ja. Og det har de så gjort. Jeg kan lige så godt 31 sige, gange. 31 gange har de været og vaske døren og rense døren. Og jeg har været hos politiet hver eneste gang og anmeldt det hele. Og på et tidspunkt, mens vi stod derovre begge to, så ringede politiet ned til boliggården på foranledning af os. Og skældte ud dernede den leder, der sad og, med det her og sagde, og for så smidt ham ud deroppe. Ja. Det var i januar, februar 18. Okay. Og så er det ellers kørt siden. Han har spyttet på vores dør, han har snottet på vores dør. Og det her firma, Strøbæk hedder de, ja, har jo så kommet og renset og vasket vores dør og gjort og dørtrinet. Og dørtrinet. Ja. Og det har vi så billeder af, naturligvis. Mm. Han har også ridset vores dør mange gange, og alt er anmeldt til politiet. Og på et tidspunkt, da jeg talte med en dame ved politiet, så siger hun, hvorfor i alverden bliver han ikke smidt ud? Ja. Han har overhovedet ikke ret til at være her, og boliggården har ikke noget som helst med at skulle huse ham. Han kan bare komme ud i boligkøen. Ja. Det var tidligt i fasen også, men det er så blevet ved, og det er eskaleret. 2 måneder efter, en splinter ny bil, der ridsede han den første gang. Og det blev meldt. Og dagen efter ridsede han den så igen. Og da vi så havde haft den på værksted, og fik den omlakeret og så videre, og kommer hjem, så dagen efter var den ridset igen. Det er så 3. gang. Ja. Og sådan har han båret sig ad flere gange. Så 8 gange, ja, har han ødelagt 8 bilen. Gange, ja. Og hvad hedder det? Han har som sagt spyttet og gjort over, så han overfaldet mig. Og det kom så af, at der stod 2 damer fra Strøbæk derude og var ved at ordne døren. Ja. Og så kommer denne, ingen navn, så kommer denne person op ad trappen, og så siger jeg til damerne der, det er ham, den kriminelle der, der sørger for, at I så skal være større hele tiden. Ja. Og så går han et par trin op ad trappen og vender sig om og sparker mig. Lige bum. Og det blev naturligvis også anmeldt. Ja, det er klart. Og hvad hedder det? Så gik der måneds tid eller så. Så fik jeg sådan et fur. Vi var på vej ned ad trappen, ja, og så kommer han pludselig op. Og da han ser mig, så går han fuldstændig ind i mig. Altså helt bevidst og skubber mig. Så jeg ryger over i væggen, og bagefter får jeg grebet fat i gelænderet. Slår mine fingerspidser og slår mig på knæet. Ja. Altså. De 2 episoder, de bliver selvfølgelig meldt til politiet, og overboen, han får 40 dages fængsel. Men han bliver stadig boende, og chikanen, den fortsætter. Inden året var gået, der om efteråret, der tæller han nummerplader fra os. Først i slutningen af begyndelsen af november, et sæt nummerplader, begyndelsen af december, et sæt nummerplader til. Alt sammen er anmeldt til politiet. Mm. Når så vi kommer ind i det nye år igen, så pludselig overfalder han Esther i opgang og skubber til hende. Der er det desværre sådan, at politiet har ikke stensikker. Altså politiet ved, hvem det er, ja, men deres jurister kan ikke ordentligt bevise det. Så den sag bliver så at sige afvist. Nej. Og boliggården, og det er jo det, der er det farlige nu, eller det vigtige for os i hvert fald, har ikke gjort noget som helst. Og politiet har sagt både til boliggården og til mig, og de har sågar politiet givet mig et journalnummer, jeg skulle henvise til, at hvis bare de anmelder ham én gang, så skulle de nok komme og hente ham. Han har fået en bøde. Politiet var herovre at tage spytprøve, også på vores foranledning. Og det har han fået en bøde for, fordi det var ham, som han så ikke har betalt. Så sker der imidlertid også det, at boliggården ingenting gør. Og vi har bedt dem og sagt til dem, og jeg har skrevet, alting har jeg i en bog herinde, hvad hedder det, nu må I gøre noget, og nu skal I gøre. De bliver ved, de har 5 gange boliggården sagt til mig, jamen,
Det er gensidigt. Det er, jeg har. Men hvad bygger de det på, at det er gensidigt? Jamen, for det har jeg undret mig enormt meget. Og faktisk en af de ting, jeg har spurgt ministeren om, for der ligger jo ikke noget på jer, der ligger kun noget på ham. Så hvad bygger de det på? Jamen, det er løgn. Det kommer nemlig nu, fordi så fik vi at vide, altså af boliggården, at vi kunne klage til beboerklagenævnet. Og det ventede vi en rum tid med at gøre, fordi vi tænkte, boliggården må da handle. Altså, hvad er det for noget? Ja. Men så henvendte vi os. Og den advokat, som så tog sig af sagen dernede, siger til Esther, jamen Esther, det kan jeg godt sige dig. Hvis ikke boliggården har noget som helst, så siger de, det er gensidigt. Men ikke desto mindre fremturer de som sagt med det. Og 5 gange har de i mail til mig skrevet, at nu er det meldt til politiet, nu bliver det meldt til politiet, nu bliver det igen meldt til politiet, og nu bliver det... Og de har ikke et journalnummer. Politiet har ikke det eneste journalnummer, og de har ikke den eneste anmeldelse for det. Og så har jeg jo på et tidspunkt til sidst, i bare raseri, så at sige, måtte skrive ned til boliggården, at I siger sådan og sådan og sådan. Samtidig har de jo også sagt, at det er gensidigt, og vi er sikre på, at det er gensidigt, og det vi kan ikke gøre, for det er gensidigt. Så jeg har sagt, hvis ikke I kan bevise det her, og igen uden navn, så boligudlejningschefen, måtte jeg så skrive til at sige, kan du ikke komme med en bevis eller noget som helst, så er jeg nødt til at sige, så er der fuld af løgn. Ja. Og så fik jeg sådan, hun ville ikke gå ind i sin personlige sag på den måde. Så siger hun, jeg lyver ikke over for dig, jeg siger bare sandheden, og det er sådan. Ja. Og vi havde jo forventet, at på grund af alle disse sager, og på grund af alt det, der sker, så ville boliggården så tage sig sammen og sige, den mand, han skal ud. Ja. Der er jo ikke så meget. Nej. Altså. Nej, og hvad er det så i stedet for, at de faktisk siger til jer? Ja, jamen, de siger så, at det er gensidigt. Det bliver det ved med at sige. Og så kommer det meget, meget sjovere. Fordi vi måtte jo gå i datatilsynet. Vi har ikke noget på os. Nej. Og hvad hedder det? På grund af datatilsynet, så kunne vi jo skrive til boliggården. Altså i anledning af den og den paragraf og sådan, der vil vi gøre bære magtindsigt. Det har vi krav på. Ja. Og så skriver boliggården tilbage til os, at det eneste, vi har på jer, det er navn og telefonnummer og husleje og de her almindelige ting. Og skulle der ellers have været noget, så er det slettet. Men er det ikke også, rigtigt, at I på et tidspunkt har fået at vide, at så kunne I bare flytte? Jo, det vi kunne så flytte. Altså, jeg har 3 gange, tror jeg nok, bedt boliggården om, giv os en anden lejlighed uden omkostninger. Ja. Så flytter vi gerne. Intet svar. Simpelthen ingenting. Erik og Esters historie, den er jo desværre et klassisk eksempel på, hvordan politikernes fejlslagne udlændingepolitik, den rammer danskerne hver eneste dag. Hvad sidder I tilbage med en følelse af, når I oplever det? Jamen, vi er jo utrygge. Altså, vi er jo også, vi er både bange og utrygge, fordi... Vi ved hvad ikke, hvad vi går ud i, når vi går ud i opgaven. Hvad sker der, når vi lukker døren op? Hvad er der sket med vores bil? Det sidste, han gjorde, og det vil alt sammen ende... udløbet af hans betingede dom. Ja. Der har han så også helt maling på vores bil. Ja, han har lige sprøjtlakeret en knallert. Han er kommet rigtigt til. Og så fik vi resten af malingen. Og vi kunne fotografere det og sige til politiet, I kan se, det er den samme slags maling. Ja. Så han bliver ved. Derfor har jeg stillet en række spørgsmål til boligministeren, for det er klart, at sådan sager som det her skal selvfølgelig belyses. Danskerne skal ikke gå og frygte hverdagstager i deres eget land for uintegrerbare udlændinge, hovedsageligt fra de muslimske lande. Og derfor vil vi i Nye Borgerlige løse udlændingepolitikken fra bunden. Vi vil sikre et fuldt asylstop og knytte retten til offentlig forsørgelse til det danske statsborgerskab. Kriminelle udlændinge de skal udvises konsekvent efter første dom, og har de fået tildelt statsborgerskab ved lov, skal det selvfølgelig fratages dem, og de skal udvises. Vi skal også stoppe med at tildele statsborgerskaber til de, som kommer fra de muslimske lande, som vi ved er overrepræsenteret i kriminalitetsstatistikkerne. Det er ganske almindelig sund fornuft, og det vil sikre et Danmark, der igen er trygt og frit, og det skylder vi vores børn og børnebørn. Tusind tak, fordi du så med her. Hvis du vil hjælpe os med at få vores budskaber endnu længere ud, så kan du abonnere her, eller endnu bedre, tryk på klokken og vælg alle. Så er du med i kampen om et rigt, trygt og frit Danmark.